50 nu i dag. Han nyder livet og tager en spiller. Ja, med bandet han spiller videre. Han brummer lidt mere med bassen, inden han lukker i for fridørkassen. For Michael han har bakke, han bliver 50 nu i dag. Ja, Michael bliver 50 nu i dag. For Michael han har bakke, han bliver 50 nu i dag. Ja, Michael bliver 50 nu